Jeg havde flere gange sagt, at komme et sted, hvor jeg har lærken ud over marken, stranden tæt på, det var ligesom min drøm. Og så fik vi jo læst om det her Nicolinelund. Der var jo også alt det her med biodiversitet, som jo var en del af alle de her servitutter. Og selvfølgelig sådan til en start var vi sådan, ja, det var mange regler og mange rammer. Men på den anden side, så synes jeg faktisk, at jeg kunne rigtig godt lide tanken, at vi hjælper miljøet. Der er specielle græsfrø, vi skal bruge. Der skal være et bestemt antal kvadratmeter, som skal fremgå med biodiversitet. Vi har ikke prøvet at anlægge have før, så vi søgte lidt råd hos en lokal planteskole. Ja, haft dem nede som konsulenter også. Da vi bor ned til Gadekær, så har vi en 6 meters randzone, som I kan se hernede, hvor vi så vil prøve at bygge nogle stationer med træer og buske ind imellem. Og det vi så vil lave, når det nu kommer op, nu kan I se, det er begyndt at komme op, vi vil lave en gangsti igennem, sådan en form for natursti, med et insektbo-hister her, så man laver nogle små oplevelser henad, så dyrene kan hoppe igennem den vej. Prøv at skabe sådan en lille historie. Vi skal have den lille bænk, hvor vi kan sidde og nyde Gadekær og få et glas rødvin fredag aften. Som vi ser blomsterne ude i det høje her, det er jo en del af de her blandinger, som vi har købt fra listen. Danmarks Naturfredningsforening er jo inde over Marensminde her. Og lige præcis der tror jeg, det startede rigtigt for mig, da vi havde det første sådan havedagsmøde, hvor de var med og fortalte. Og høre ham fortælle og høre ham give de her bud på, hvad det her betyder for os og for vores miljø. Der tror jeg, der startede det faktisk rigtigt for mig. Og vi sagde, ja, det vil vi gerne byde ind på. Og så har vi jo alle dyrene, der kommer her. Altså, der er jo harer, der hopper rundt og sidder lige foran vinduerne. De hopper rundt og fuglereder, der er i vores små træer. Hører frøerne om natten, der kvækker rundt derude. Der er altså liv her nu, efter 1,5 år. Det går stærkt. De ude at kigge, var det 116 forskellige dyrearter, de fandt hernede, og sådan noget, i det lille hul, der har levet i 1,5 år. Når man sidder her og kan kigge på stjernehimlen, og der ikke er alt det her lysforurening, det synes jeg også gør noget helt specielt. Jeg tror bare, at vi synes virkelig, at det har bruget på os. Ja. Naturen er kommet til os. Det er mit underhold og min afstressning. Jamen, der er jo en af de ting, som vi kiggede meget på, det er også det her, altså fælles arealer, fælles områder, fælles hus. Nu kommer vi til også at skal holde fodboldaften og de ting, når nu ejerforeningen kommer i gang, grundejerforeningen. Så der er mange muligheder, vi ser frem til. Nu er det yngre mennesker i den del, vi bor på her, men vi bliver nok bedsteforældrene nede. Ja, så for os er det rigtig hyggeligt, at jeg kan gå og se deres liv komme op den vej. Så det er en... Ja, vi har siddet på terrassen flere gange og med at drukke rødvin, og ungerne har været omkring os. Og, altså, det er sådan, det er. Vi dropper lige ind. Skuldrene sænker sig, når vi kommer hjem fra arbejde, og det at kunne gå ud og kunne gå direkte herfra, lige rundt om Gadekæret, ned til stranden, med mit håndklæde og min lille bog. Ja. Og det er der, hvor jeg virkelig, virkelig nyder livet, altså, og naturen. Det er bare mere en større interesse for os nu, altså, når vi ser livet, og vi ser, hvordan det hele spiller sammen her.